Er du klar? Nu har jeg samlet min mobil igen. Men den kan man da godt samle. Se, nu har jeg samlet min mobil igen. Nu mangler jeg bare en ekstra del, som jeg mangler, som jeg skulle være. Ups, ja. Ups. Nej, ikke igen. Okay, vi til stop. Ham der filmer. Hier. Auf. Ja, nein!